Hey YouTube, i dag til mig der er Eskimoen Dolph, som I kan se her. Det var hvad jeg vil sige nu. Det var eller kanalen for. Ja, jeg vil bare sige hvad der kommer til at ske på kanalen. Det der kommer til at ske er gaming og let's plays og lidt Minecraft. Hvorfor starter jeg? Der kommer til at være mange ting. Jeg kan lige vise jer min YouTube-kanal. Det er sådan den ser ud. Det er indtil videre. Ja, det var faktisk sådan set bare det. En lille hurtig kanalinfo. Ja, håber I kan lide min kanal og alt det der. Ses i YouTube. Hej.